Det skal ikke være bedre end det her. Tre andre til. Der går forbi mig, så skal jeg hjem nu. Ja. 3,25. Ja. Tag mig et profil, så skal der jo det er for at komme rigtig ind i skiftet. 3,25. 3,25. 3,13. 3,13. Steffen, ja. Passer skål på 40 spil til højre. 4,14. Når I løber, tager det med et foran snor på hver runde. Og der er ikke nogen, der er nogen undskyldninger for ikke at kunne tælle til 4. Så der er 3 snore. Fordi der er ikke lang tid til. Der mangler cirka under 100 meter. Det er en rigtig flot ned. Vi har en svømmelse her, hvor den første herre på omkring 25, 24 måske. Som en tid. Så er der nummer 2. Heroppe. Nu ligger der en klub. 2,4,6,8 her, så kommer nu. Der bliver godt pres derinde af om at få de første pladser. Og I skal lige passe på nu.
Nu skal I passe på dernede af. Vi har lige nogen stående ude på ruten. Vi skal lige have cykelstien fri. Så kommer nummer 221, Lotte Stenderup fra Ganløse Tri, og nummer 214, Kirsten Moskov fra Tri4. Age-group-feltet her er der en stor aldersspredning på. Den første age-group-gruppe går fra 20 til 25, og så går den hver 5. år deroppe af. Det er en tidsforskel på, hvornår man kommer ind, og hvor hurtigt man kommer ind. Triathlon-klub ser også godt lykkende ud. En flot stil. Rigtig flot kørt. 324. Og det var Andreas Petersen. Der er det anden herre i mål. Det er nummer 355. Nummer 405. Michael Mønster fra Blovstrød Triatleterne. Det var nummer 5, undskyld, og nu kommer nummer 6. 371. Jørgen Hartmann fra OTK. Vi skal lige have nummeret op foran. Nu kommer det 8. mand, nummer 313. Steffen Lyders. Men de sidste resultater så du noget, de var da ikke prangende i hvert fald i forhold til nu. Løbet er du bedre. Nå, der er det. Jeg startede først op. Det er meget, det skal pause.